tror måske lige, at jeg købte den. Jeg synes ikke, jeg har hørt eller set nogen heldige herovre før. Og det er ikke sådan rigtig et godt sted til den. Den står bare midt på taget. Ja, de må have en vej ind. Stop. Ja, og der er en, der lige hoppet ind i her. Jeg har haft siddet i førersædet. Jeg skød 2 gange i hovedet, mand. Jeg ramte ham deroppe også i hovedet. Han har orking på. Jeg kan lide, den fucking hopper. Det var fedt, hvis den bare hopper ned. Ja. Jeg ser jo med det gear der på, man sidder med fuld legendary på. Hvordan får du lov til at headshot den 2 gange? Jeg kunne ikke nå ud. Jeg var i gang med at prøve at komme ud, da jeg fik anden kugle. Og så er jeg jo motion-manden. Motion-man, kommer til et land, som er ikke i forstand. Jeg er lidt over for det. Vent, helikopteren kommer ned. Den kommer ned. Gør den det? Ja, den gør. Den falder ned på jorden nu. Nej. Den er nede på jorden. Stop, jeg er på vej. Du kan prøve at sætte, men bare flyve den væk, men han sidder i os. Ja. Hvis du kan. Hold up, play. Den flyver. Nej. Ja, den. Er han inde? Nej, flyv den til mig. Flyv den til mig. De kommer til at vide, hvor den er så. Det er fucking lige meget, dude. Nej. No way. Jeg sagde lige det som en joke, det kunne være fedt, hvis den bouncede ned. Nej, hvordan bouncede den? Den begyndte bare, altså den hoppede jo. Fordi han havde startet motoren, og så det så røg bare baglen stille og roligt. Så faldt den bare ned. Vi har det heldigt. Hvad havde den på sig? Han kun gear på. Jeg ved det ikke, jeg ikke tjekker ham endnu. Jeg er et slukker motoren. Okay, kan vi da være med rigtig mange nu. Er det den lille eller den? Det er den lille, ja. Stadigvæk vi bruger den til at rig dem. Skal vi lige høre ham ud af en gang? Nej. Ja, han er fuld legendary på. Hvad vågner? Han er en M4 ansat venner. De er tiltet. No way. No way. Der er noget, det lige skete. No way. Jeg er lige fucking tager ud af helgen. Og sådan var hun så ned. Ja. Nej, jeg ryster. Dude. Når jeg bounce at den vand. Det er så sjovt. Det er så sjovt. Jeg legit siger det som en fucking joke. Det kunne være sjovt, hvis den bounce ned, og så gør det. Hvad hedder han? Smuggy. S-M-U-G-G-Y. S-M-U-G-G-Y. Jeg synes, jeg har set det før.